Jeg ser det. Jeg ser det hele. Alt det, der får et moderne liv til at fungere. Det er gemt i vægge, i intelligente systemer og i programmer bag facader. Men man skal vide det for at kunne se det. Og det kan jeg. Ja, jeg ser det. Alt det, der gør vores hverdag lettere og mere behagelig. Alt det, der gør det muligt for mennesker at leve, opleve og komme sikkert ud i verden og hjem igen. Jeg er med til at styre Danmark ind i den teknologiske fremtid. Ind i en grønnere fremtid. Faktisk er der allerede. Vil du med? Elbranchen. Vi tænker bag facaden.